Her på Holmelund & Co, der sælger vi selv vores kød, og det foregår i gårdbutikken her på gården. Det har hele tiden været et mål, at det produkt, vi laver, det skal vi selv aflevere til en slutforbruger. Vi starter med at så nogle græsfrø, og så kommer der nogle køer og spiser græsset, og så når dyrene er store nok til det, så bliver de kørt til slagt, og så har vi varerne herinde i butikken bagefter. Så alt foregår lokalt. Vi laver selv alt vores foder, som dyrene de spiser. Velkommen til. Vi har valgt at lave gårdbutikken, fordi vi vil gerne være tæt på vores slutbrugere, altså på vores kunder. Vi vil gerne kunne fortælle historien om det her produkt, som vi nu har liggende i køledisken. Vi vil gerne fortælle om, hvordan dyrene de bliver aflivet, hvilket liv de har haft op til. Og så vil vi også gerne være med til at kunne påvirke, hvad for nogle udskæringer, der ligger inde i butikken. Vi har kunder, der kommer og beder om forskellige udskæringer. Nogle vil gerne have nogle amerikanske udskæringer. Dem kan man jo ikke finde i dagligvarebutikkerne, så dem yder vi den service, at vi får lavet til dem. Fordelen ved at sælge kødet, er vi jo med hele vejen igennem og kan selv være med til at påvirke, at det får den optimale modningsproces. Og så også at få lavet den kobling fra producent til forbruger. Så der forhåbentlig bliver en større forståelse for, hvad det egentlig er, vi gør i landbruget, og hvad det ender ud med at blive i fødevareforstand.